sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en penalty challenge. Eller noget penalty challenge. Det er kortere penalty eller sådan noget. Han forklarer reglerne. Okay, jeg tror godt, I kender det, men det er... Han hedder Lukas. Han er også en YouTube. Ja, jeg hedder Lukas. Clickbait. Og, min ven. Clickbait. Man kan vælge en af tingene, ikke? Enten er den oppe i venstre, oppe i højre, nede i venstre, eller nede i højre. Og så kan man også sætte den i midten. Kom nu. Så skal man sige til kameraet, hvor man vil sætte den. Men man må ikke sige det så højt, at målemanden hører det. Ja. Ja, og så men man må kun skyde til sted en gang og skal op og skrue flest gange. Nede i venstre. Ja! Goal. Nej. Ja, det giver lige noget musikken. Når vi gør så, at man skyder alle sine fem skud, og så bytter man dem op i venstre. Jeg tror, jeg sidder på en lort eller sådan noget. Op i højre. Nej! Jeg fik det sgu ikke næsten på video, mand. I er med. Nede i højre. Det var nærmest den der op i højre. Selv han der. Run. Oh shit, jeg fik det. To mål. Hallo, jeg er mega bange for det her, det er den forkerte vinkel. Jeg tjekker lige. Om det er en rigtig vinkel. Vi fik det ikke på video. Ja, bare for grafik er dårlig, men det finder vi ud af. Nu er det min tur, og jeg skyder. Var det midt? Det var højt nede. Tak fordi I så meget for den her fodbold random video. Welcome to this video! Men tak fordi I så meget. Og du kommer op i morgen. Ja, det er til min fans. Jeg starter her. Tak fordi I så meget. Åh shit, man. Ja. Okay, kom, vi går lige ned til Anders. Pumpe! Så tager de pumpe. Vi skal ned til asfalt nu. Nej, vi kommer tilbage. Vi mangler også din tissemand. Du dufter af pomfrit. Tak for så meget. Husk at like og subscribe for mere. Vi er nødt til det der. Vi ses! Og skriv videoen, om den var god. Og lad mig med mop, når vi har. Jeg ved godt, det kan. Vi ses. Okay, vi skal spille tennis på fødderne, og det der, det er netto. Det er netto, som man må kramme. Jeg håber, I forstår det. Vi viser det. Yeah! Nej! Hvad? Tricks! Ej, de har skudt den op i træet. Kast den der! Der er ikke så god grafik. Vores bold. Jeg sagde, der skal sgu ingen klip. No. Fordi man går sikkert. Og tager jeg zoom ind på den, er det? Jeg har zoom ind. Jeg tror, jeg har edderkoppen i den. Hallo! Ej, jeg har lige taget den lige ned. Kan du ikke det der? Jeg vil bare tage min bukse. Syg stil, mand. Men jeg har fædre. Nej, jeg lader hold i den! I var i pumpen? Nej, i den her. Ej, hen. Kan du kravle op? Jamen, jeg kan kravle op. Ja. Lukas, du kan lade mig ind, og så ryste vi tøj. Her. Jeg holder den her. Lukas, gå lige med mig ind, så ryste. Hvad fanden en pumpe? De går lige over og banker på. Ja, det bliver lidt en random video. Zoom ikke ind, man. Jeg kan godt se. Gå lige over til ham. Nej, jeg skal bare filme. Shit, han er der. Prøv at se, hvis jeg kan se ham. Det er så, det er ikke engang vores hus. Det er ikke engang vores hus.
Ej, point. Jeg gider ikke at lave clickbait. Oh my god, hvordan er det muligt? Kom nu, kom nu. Mere. Mere. Gå lidt mere op med hånden, hvis du kan det. Åh, rip, mand. Ja, der. Ja. Den er så tæt bag. Nej, den så faktisk mega smart. Giv mig mig pump. Kravl op i træet og giv ham. Nej, så godt. Er du klar? Ej, det er umuligt, det der jo. Så sidder han fast deroppe. Hvis I kan se bolden. Shit, det er meget sol. Hallo, jeg kommer på at grænne. Shit, der er meget sol. Kan man, her, tag den, jeg kan man se den? Åh, oh, der er solen. Åh, oh, shit. Det ligner bare sådan en sky. Hvor pænt. Vi løber tør for ilt. Vores bold. Og han kravler op. Ej, virkelig, hvad fanden? Skal du have fugt med eller noget? Ej, hvor nederen. Kom nu, ja! Kom nu! Ja! Nej! Det fløj over til den anden gren! Nej, hvor rip, mand! Kom så, kom så! Der er nogen i huset! Nej, nej, nej. Kom nu, kom nu! Ja! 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 Yes, mand! Vi fik den! Tak fordi I så optagte. Tak fordi I så meget for den her fodbold random video. Det kommer overskriften til, eller jeg skriver den. Lukas er sang. Men tak fordi I så meget. Og den kommer op i morgen. Vent! Og... gør den ikke? Sig det, tror jeg. Tak fordi I så meget. Og ja. Men tak fordi I så meget. Gå. Husk at like og subscribe og abonnere. Dufter af pomfritter. Tak for det så meget. Husk at like og subscribe for mere. Vi nåede der. Jeg håber, I gider vi ses. At skrive videoen, om den var god. Og lad mig mobbe med mit hår. Jeg ved godt, det kan. Vi ses.